På displayet her, der kan vi se, at bruseren den arbejder. Det vil sige, at den er i gang med at lave varmt vand. Og når den er færdig med det, så begynder solen at dreje rundt, og så laver den radiatorvarme. Tallet i midten er den aktuelle fremløbstemperatur. De 14,4 grader nede ved DHW, det er varmvandstemperaturen i varmvandsbolleren lige nu. Og målet herovre på de 53,5, det er målet for det varme vand. Skal man stille på varmen, så kan man ind her, trykke på parameter, 22 og fluebenet. Så trykker du på AT kompensation, og så kan vi så se her over, at man kan løfte og sænke varmen. Den drejer altid hen over nullet, og som udgangspunkt vil den altid stå på 50 grader, når jeg forlader den. Stejligheden på kurven herover, så kan du se, at den bliver stejlere, eller den bliver mere flad. Det er et spørgsmål om, hvordan din varmepumpe skal agere.